Så. Jeg skal skrive, hvorhen? Bare vi director, ikke, tænker jeg. Absolut. Sådan der. Vi kører. Alle de ting, vi har været igennem, det har selvfølgelig været et fuldstændig sindssygt år. På alle fronter, vil jeg sige. Jeg synes, den udvikling som hold og de skridt, vi har taget i den rigtige retning, har været rigtig, rigtig gode. Jeg synes, vi har vokset meget som hold. Det er for mig det absolut største, du kan nå som fodboldspiller, og de følelser, man har for at gå ind i parken, jamen, så er det med at spille 118 landskampe. Gå ind i et fyldt parken, jamen, samme følelse hver gang. Altså, det er noget, det er unikt hver gang. Det er det, vi elsker, det er det, vi træner for hver dag, det er for at stå på den bane. Så det er jo... Det er jo meget personligt. Du har et øjeblik, hvor hele nationen føler det samme. Du oplever sådan noget sammen som nation. Folk hjemme i stuerne, eller os, der var på banen, vi kan relatere til hinanden. Den aften, der har de haft en reaktion i kroppen, som de kan relatere til os. Jeg er ikke... Personligt er jeg ikke selv klar til at sidde og gå ind i detaljer på, hvad jeg føler, hvilke billeder jeg har i mit hoved. Der er ikke endnu. Det er stadigvæk noget, som er frisk, og noget, som man bearbejder. I hvert fald for mig personligt. Jeg kan sige det sådan, at det, der skete den dag og den måde, vi håndterede det på. Det håndterede vi på grund af, at vi har det sammenhold, som vi har. Og den støtte, vi kan finde, den ro, vi kan finde i hinanden. Ellers har vi aldrig nogensinde... For det første reagerede, som vi gjorde ude på banen. Reagerede ned i omklædningsrummet, men så sandelig også de dage, der var efter. Det har vi aldrig nogensinde klaret uden hinanden. For det første skulle vi aldrig nogensinde have spillet den kamp efter. Skulle sætte os ind i bussen, og så skulle vi køre hjem. Der var ikke en eneste nede i de omklædningsrum, der var i stand til at tage en beslutning om, hvad vi skulle. Jeg vil gerne have kunne lave den beslutning om, hvad vi gjorde. Og så egentlig have været ligeglad med resultatet, eller konsekvensen også. Fordi vi var ikke noget sted til at kunne spille en fodboldkamp, eller i hvert fald tage en beslutning. Fuldstændig ligegyldigt. Altså, en følelse af ligegyldighed. Lige meget. Altså. Og jeg tror ikke, der var én, der gik op i det resultat. Og efterfølgende, jamen, hvordan fanden kom vi videre? Vi kom kun videre, fordi vi har fået positiv melding fra Christian, er okay. Eller så har vi aldrig spillet videre. Det kunne vi ikke, hvis ikke vi havde snakket med Christian. Jeg vidste godt, da jeg satte mig ind i bussen, at jeg skulle starte inden. Men det var ikke ens plyd med, at det var mig, der startede kampen. Fordi at... Hvordan fanden skulle vi vide, hvordan fanden vi reagerede? Du er i tvivl om, hvor du egentlig er. Skal du spille fodbold i aften? Skal du ikke spille fodbold i aften? Men du kommer så også ind i parken, hvor... Der er en anden stemning. Det var lige meget, om vi tabte eller vandt. Det havde ingen betydning. Men det havde betydning, om vi kunne gå ind over den streg sammen, og vi kunne spille en fodboldkamp. Det har jeg ikke prøvet på min tid på landsholdet, at det var okay bare at spille. Jeg tror, at fodbold var sekundært. Og det gjorde måske også, at vi kunne være lidt ligeglade. Det var gratis. Det hele var gratis. Bekymrer dig sikkert om resultatet.
Jeg havde følelsen af, at opbakningen og den kærlighed, vi får, det kan vi kun give tilbage ved at gå ind og prøve. Vi har en fantastisk træner, som tog hånd om situationen og sagde, jamen en time, halvanden om dagen, der tænker vi fodbold. Altså fodbold kom i anden række i forhold til, hvad vi har oplevet. Og det var specielt. Det var vigtigt, at vi kom igennem kampen, og vi kom igennem kampen sammen. Det var bare ud at nyde det. Og det var et dejligt frirum, for der er ingen tvivl om, at alt efter der, alle andre timer af døgnet, medmindre du sov, så bearbejdede du jo det, vi havde været igennem. Individuelt, som hold. Nogen havde mere behov for andet. Altså, det var jo meget individuelt, men der var ikke noget, der var forkert. Og at det så kunne gå op i den enhed, som det gjorde, og den måde, vi spillede, det havde jeg heller ikke regnet med. Ja. Så folk, der stod op på bordene, mens vi kørte ind. Hvor er det fedt, der er. Klasse, klasse, klasse. Ej, okay. Altså, det er jo... Det har jeg aldrig forventet. Det har jeg aldrig nogensinde troet var muligt. Så den opbakning, det gav også, men når vi træner, så træner vi 100%. Vi dedikerede os til, vi gav os selv lov til at træne og forberede os. Efter det her, så sørgede vi for, at vi havde det godt. Vi sørgede for, at vi var et godt sted rent mentalt. Fuld stadion. 24 timer, der sidder jeg hjemme på min terrasse og spiser aftensmad med min kone og mine børn og min mor og far. Selvfølgelig var jeg glad for at se min familie, min kone og mine børn. Det er godt nok også underligt. For at leve din boble og leve den drøm. Der kan jeg huske, at jeg siger også til min kone, at jeg skal lige have nogle dage til at komme ind i rytme, så bær lige over med mig. Jeg skal nok komme tilbage, men jeg skal have tid. Det var dejligt at komme tilbage med landsholdet igen, fordi at et eller andet sted, så har jeg selvfølgelig snakket med min familie, jeg snakker med mine venner, jeg snakker med min kone, jeg snakker med min mor og far om, hvad der er sket. Men der er også kun et sted, hvor folk egentlig forstår, hvad jeg snakker. Så det er også dejligt at komme tilbage og snakke om ting. Den opbakning, de håb, der er for landsholdet, det sammenhold, der er. Det er noget, vi skal dyrke. Det er noget, vi alle sammen skal tage vare på. Medier, dem, der sidder hjemme i stuen, os. Noget, man skal dyrke. For vi er ikke kommet dertil gratis. Altså, der har været lang vej, og der har været nogle ting, som vi skulle igennem sammen for at komme et eller andet sted hen, hvor vi ikke alle sammen kan relatere til det samme. Og vi vil i hvert fald prøve på bedst mulig måde, et, ved en fodboldkamp, men samtidig også kunne give noget af os selv. Det er også derfor, jeg sidder her. Hvis jeg tillader mig selv at have den drøm, og det mål, om det så er 10% chance, eller 15% chances mål, eller 50% chances mål, det er ligegyldigt med at blive nødt til at have det, for ellers kommer jeg aldrig derhen. Svært at beskrive, hvor meget den opbakning den betyder. Yes! Det var rigtigt. Det var godt.